var du lige passe på, hold øje med hans forben, fordi det er lige i starten, der kan han nemlig godt sende det afsted. Milton. Milton. Åh, oh, han er da en gentleman hengst. Bare pas på benene, Eva. Ja, og fortsæt. Jeg har altså haft det for drækket i det. Ja. Hun går bare. Ja, det må hun heller ikke. Goddag. Hun står bare. Og han er da en gentleman, helt. Ja.